Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi simpelthen spille noget helt normalt solo, fordi det er langt siden jeg har gjort det. Det sidste, sådan når jeg har spillet solo her på det sidste, så har det været Arena, og så har jeg spillet lidt mest creative og sådan nogle ting, fordi det er det, der rigtig er. Det er ikke så sjovt at spille solo så meget, men når det er sådan en gang imellem, så kan jeg godt lige gøre det, og så ja, håber der sker noget spændende. Det gør der ikke så meget i Arena. Altså, jeg kom i den der division, som hedder... Ja, det er division 6. Det er sådan lige under champion. Og allerede der, synes jeg, folk begynder at svære lidt meget. Det gør det nok også i det her, fordi det er jo skill-based matchmaking. Og jeg er jo en rigtig god spiller, faktisk. Så det er jo nok nogle tryhard, der kommer imod jer. Ja, vi håber lige på, at det ikke er. Hvis I kan lide den her video, og meget gerne smide den et like og abonner på kanalen. Det vil jeg kæmpe stor pris på. Lad os komme i gang. Der er mange mennesker. Der er også en lame, jeg kan se. Den spottede jeg ikke lige til start med, så der er nok nogle andre, der tager den. Det er faktisk ærgerligt. Er der folk ude ved den? Der er en af dem. Pis. Jeg vil se, om det er stadig virkelig med, hvis man kaster sådan en her på dem. Er de så forsvandt? Det kunne være lidt sjovt, fordi de så ikke noget at tage den. Og så kaster sådan... Ja, skete ikke overhovedet, men det kunne være lidt sjovt. Så har man lagmanen, eller hvad? Ja, det er sikkert. Oh. Det var det, ja. Åh, shit. Det havde lidt mere liv mig. Åh, jeg mistede lidt skud. Ej, du heldig. Fint med en lama mere, men der er også mange mennesker igen, så den lama, den får jeg jo nok ikke. Hvilket... Det synes jeg da, det er lidt ærgerligt. Se, han har... Ej, han har kigget på den. Der er en lama mere, der er to lamaer! Jeg tager den anden lama, og så løber jeg. For det er ham, han kommer sikkert efter mig. Så tager vi den anden lama også. Fordi jeg er grådig? Nej, jeg ved ikke, hvordan han spiller der. Og en skar. Fordi why not? Vi tager lige den der, og den der, og så tager vi den anden lama. Der er også nogen af jer, der skrev, at der er altid en lama... Nej, det er ikke nogen mening. Der er altid launchpad i en lama. Det var det, jeg ville sige. Og det kan I godt se, at det er der vel egentlig også. Men er det så 100% sikkert, at der kun er ét, eller kan det godt være to? Nej, så skal du ikke gøre det der, mate. Det var ikke det der... Du udlagde min plan. Bitch. Det var ikke det, der var planen. Det var kunne også være rigtig galt, det der, men I gjorde det ikke. Så skide godt. Jeg ved ikke, hvad der sker. Så kan vi bruge mit perfekt satte launchpad her fra før, og så kan vi gå ind til sløbtrukken. Og så kan vi gå ind mod zonen. Det er skide smart. Er det en AI? Er det? Wait. Ja, men han er ramsomme. Nå, okay. Jeg er fuldstændig dum i hovedet, fordi jeg faktisk hellere vil se, om jeg kan finde en lama mere, end at fight. For tre lama i et game, det tror jeg godt nok, at jeg har fået det. Jeg har prøvet to mange gange. Men ikke tre. Det vil vi gerne. Going in! Oh shit! Nej, han launcher, fordi jeg er syg hovedet. You can't blame him. Han er low. Han launcher også. Ej, men altså, mate. Hvordan er han? Jeg synes selv, det var en god idé. Det var det så ikke, fordi jeg begge to launchpads. Så det er det ærgerligt. Peek. Ej. Yeet. Nej. Ej, jeg synes godt, det kunne have virket, det der. Det synes spillet åbenbart ikke. Jamen, du kan ikke launch, når jeg spørger dig ind med. Jeg rammer alene ting. Nej, hvor er dårlig. Hvor er det, han har meget liv? Okay. Jeg rammer... jeg ved ikke, hvad min tankegang er. Jeg kan ikke ramme med en fucking shotgun. Men jeg tænker, hey, lad mig lige nåskue folk. Men det er fordi, det er meget sjovere. Så vi lander heroppe og får en heavy sniper og en helikopter og crash pads. Og så går vi rammer. Det kunne have gået rigtig galt, men det gjorde det ikke rigtigt overhovedet faktisk, så det er fint. Nej, ikke gør det. Se, det er jo heldigt. Der skulle man se... Nå.
Det viser ikke rigtigt, at det vil ske, det der. Det... Ja. Okay. Nej. Jamen, vi prøver bare igen. Jeg leger lidt med Ellen. Og han leger med døren. Thank you. Oh, det var, nej, det er... Nej. Nå, men det går han ikke kan gøre noget. Okay. Så ligger I her. Ja, det er fint. Okay. Hallo. Hallo. Thank you. Hallo dig. Tak. Jeg ved ikke, hvad jeg synes om de her nye zoner, fordi... Altså, det er jo fedt nok, at man ligesom får nogle andre endzones. Men altså, mere end 50% er jo vand i den zone her, og det er bare første zone. Det virker lidt voldsomt, synes jeg. Oh! Oh, ja, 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 ja. Der skal vi lige, vi skal lige flyve, han der. Getting in! Ja da! Se, det var godt, det der. Skide godt. Tør jeg at bruge dem her igen? Det ved jeg ikke. Nu gør vi det alligevel. Se, det er jo det, der jeg gerne vil jo. Og der er sgu en spiller. Der er fuck. Ej, der har været en gang. Der har været en verden, hvor det jo virkede. Han har dumt. Jamen, altså. Så er ikke den, jeg vil have. Du den. Oh, lige stop. Stop, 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 stop. Lige, hallo. Chill. Jeg sagde til. Det fatter han ikke. Han forstår det ikke. Åh. Nå, tog jeg den fra dig. Helicopter fight. Kom så. Come back. Come back. Yeah. Yeah. Jeg går lige ham her. Hvilken helikopter har mest liv? Jeg kan godt lide, at vi bare stikker den væk, så. Åh, nej. Åh, lad os booste ind. Åh! Nu kan jeg ikke have meget liv tilbage. Ej, der er en, der afbryder. Ej, det er jeg ked af, ven. Fordi det er ikke... Åh, oh, det var måske ikke lige det smart sted, det der. Ej, det er også dårlig stil, det er det altså. Åh, oh, au, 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 au. Man kan bare ikke have noget sjov i det spil her, hva'? Man kan ikke have noget sjov. Tak, red mig. Det synes jeg, der er kant nu. Når de kan se, at vi har sådan en episk fight, ikke? Og i begge to bare committer, at der er en, der begynder at skyde. Det er lidt dårlig stil, det synes jeg. Jeg håber lidt, det var dig, der skød før. Og ødelagde vores fight. Jeg har faktisk rigtig godt med det der. Det var sikkert ham. Og hvis det ikke er ham, så er jeg lidt ked af det faktisk. Men har stadig okay godt med det, så. Nej, jeg nu ramte ham ellers, men det var ikke i hovedet. Jeg går for meget til det her, men jeg committer. Oh my god. Det gør en drumgun, mate. Mate, der er en drumgun. Nej, det gider han sgu ikke. Han er jo crazy, ham der. Jeg kan lide det. Ej, den kunne jeg godt have brugt, den der bandagegården der. Hvis jeg bare løb ovenpå. Ud derfra. Altså. Ja. What the... Okay. Der var en her et eller andet sted, ikke? Er han død til ham der? Det kan jo egentlig godt være. Så vi tager lige... Vi tager her. det tror jeg faktisk, han er. Se, så er der en guld-RPG nede i jorden, man ikke kan få. Fede øst. YOLO. Okay. Yes. Ja, okay. Det er skide godt. Ja. Fortnite, fix. Der er et eller andet retfærdigt over, jeg har ramt det mere end det der. Jeg vil ikke være det. Jeg skal måske have en shotgun, jeg kan hoppe i fight. Men så alligevel, jeg rammer ikke med shotgun, så det kan faktisk... Jeg skal måske bare lige prøve at vente lidt med noget scope. Det er bare så fristende. Og selvom... Jeg rammer aldrig. Ja, yeah, gør det ved ham. Tak. Ej, det er ham, den anden skød for mig også. Bare lige dø begge to. Bitches. Der var et eller andet okay over det, hvis jeg lige nakkede ham, synes jeg. Ja, tak. Det synes jeg, der var færdigt der. Jeg var lige væk lidt min mission. Jeg skal over af den her. Ej, hvor er dum. My god, what?
Åh, han flækker mig. Hvor fanden er han kom? Hvor han? Han har været grotto sikkert, så han har sådan en hel sniper. Åh, jeg elsker folk, der folk har højt bund. Jeg gør det også selv hele tiden, men det er stadig mega lækkert. Ja, yeah, barrel. Dumme tynde. Selv, nej, det er ikke simpelthen, at det var tynde. Nevermind. Oh shit. Se, det er ikke... Der er ikke fem alt. Det er også... Barrel, det er din skyld, det hele. Ja, det er faktisk pisse hammerende dumt. Men ja, det er... Det er... Have a bad day. Take one of them. Sing a sad song. Et eller andet, jeg vil ikke have med en sang. Du ser heller rigtigt, jeg sagde. Åh, gør det ved ham. Ej, cliffhanger. Og hvis du er pimpsånd død, og det skal jeg måske snakke om nu, er lidt ud til en hens, men altså, der var så tre. Det var stadig dumt. Skide godt. Lander du med mig? Hvorfor er der en, der vil lande ved mig hver gang nu? Hallo. Godt glider forresten. Den synes jeg er mega pæn. Oh shit! Det var ikke mig. Nej, ikke igen. Hallo. Reload lige. Hvorfor står han derinde? Åh, jeg kunne være dum. Døren er åben. Selvfølgelig står han derinde. Cause you had a bad day. You're taking one down. You sing a sad song just to turn it around. You say you don't know. You tell me don't lie. You work out at a smile and you go for a ride. You had a bad day. The camera don't lie. You're coming back down. No, you really don't mind. You have a bad day. Ooh. Have a bad day. Tak til Google for lyrics. Yes. Kønne til X-Factor 2021. Woo! Ej, okay. Nej. Glem det. Ej, jeg troede, det var en lama. Så er det en XP coin. What? Klar din challenge med XP coins. Men jeg fik ikke noget for det. What? Lille vær. Hallo? Lille vær. For alle de bare skal dænge mig. Hvorfor er det? For helt ud. Ja, tak. Tak. Det er ikke meningen. hvorfor er der så mange mennesker? Jeg vil ikke prøve på. Jeg vil prøve at... Heal off en helikopter. Det var måske ikke... Ja, jeg tænkte, jeg kunne lande der. Men så var der ikke nogen helikopter der, så skulle jeg til plæsten, og det havde jeg glemt. Og der var så stadig folk, som sad og winkede. Så det er sådan lidt... Den lama. Ja. Yeah. Helikopter, heavy sniper, lama. Det bliver godt. Det kunne have gået rigtig galt igen. Er sgu en lama mere dernede? Jeg kan ikke markere vel. Åh, du er tæt på. Nå. Men ja, den kan jeg jo så ikke få fat i. Det kunne jeg godt. Men hvis der nu er nogen dernede, og begynder at skyde mig. Jeg er endnu ikke blevet spottet. Der er 5 gamere tilbage. Det er lidt en træls zone, fordi det er sådan indover lazy, så jeg kan ikke se, hvis folk fighter rigtigt. Og der er ikke nogen der dernede. Og der er en den boks der. Og de andre, dem ved jeg ikke rigtig. Jeg har ikke lige holdt så meget øje. Nej. Don't do it, mate. Nej. Lad nu være. Du har ikke set mig. Nej. Mate, nej. Du kan godt lade være. Ej, det føles sgu skulle droppe ned, så mig. Den bitch. Kan ikke lige en eller anden fight i ham der? Ja, fight ham. Gør det ved ham. Nej, lad nu være. Nej.
Don't do it. Ja, yeah, der er nogle fighter. Ja, yeah, godt. Åh, oh, pyha. Og oh, please, er det ham, der taber fighten. Nej. Han er, der er andre, der skyder som os. Jeg er nødt til at smutte ud. For søren da. Ej, altså. Ej, folk de... Det er måske også lidt, lidt dumt, hvad hedder sådan et... sådan rap, jeg havde på. Fordi det var egentlig helt grønt. Det havde jeg ikke lige tænkt over. Det var den bitch. Det er ham der skød mig. Det er ham. Åh, oh, peak. Så du lærer det, bitch. Hvordan man skyder mig ned, ja. Jeg skal snipe ham, det der problemer. Det hjælper. Det hjælper ikke. Hvorfor er det? Jeg vil sætte launchpad, så det er ham deroppe. Der bare... Ej, det var altså ikke så godt. Og så selvfølgelig kigger de op i luften. Oh my god. Okay, jeg prøver en sidste gang. Og så har jeg et lille, lille trick, vi lige gør. Vi tager simpelthen andet rap på. Den der. Er det ikke den, der minder mest om himlen? Fordi den der... Jo, det er det. Tag den der på. Det forventer de aldrig. Jeg prøver samme strategi igen. Og uanset hvad... Jeg mener, der er en, der contester mig deroppe. Og jeg så dør i opspawn. Ellers så bliver det sidste game. Fordi klokken vil være mange. Og jeg skal tidligt op. Så jeg er nødt til, at jeg skal kunne redigere også. Så ja, det er, så håber vi lige på en lidt bedre slutning end det der. Nu må sådan tænke over det, så ved jeg ikke, hvorfor jeg tager heavy sniper med. Hvis jeg vil prøve at vinde en heal off, så skal jeg ikke gå efter snipe folk alligevel. For hvis jeg sniper med en heavy sniper, så bliver jeg opdaget. Så det er faktisk lidt dumt. Nu tager jeg den med alligevel. Så jeg vil sige, den engang, der er bedre gemt. Man kan stadig sagtens se mig. Men det kræver også lidt, folk kigger op. Så hvis der er drops i nærheden, så skal jeg prøve sådan at holde mig væk fra dem. Oj, der er kun 22 mennesker tilbage allerede. What the... Okay, fair nok. This is the one, så. Må jeg 8 flopper, så jeg kan vinde en heal off. Jeg skal bare ikke spottes. Altså, det er jo ikke en dum zone, fordi der er så meget af det, der vi vandet. Ja, vi skal ud for mappet lidt her. Jeg ved ikke, jeg ved ikke, om jeg har en god fornemmelse. Har jeg det? Nej, jeg tror, jeg bliver spottet på et tidspunkt. Don't. Nej. Wait, der bliver skud på. Oh my god. Og vi kan bare ikke se skuddene. Ej, det er simpelthen, det sker igen nu. Det var... Ej, lad nu være. Don't do it. Nej, nak ham der. En eller anden. Nak ham. Ja. Gør det. Nej. Ah, man. Jamen, for søren da. You bitch. Jeg vil gerne have det der. Næse. Mate. Be nice. Og så taber vi også ham der. Skal jeg bare mobbe, svare? Godt. Jeg har ikke match til det her. Med... folk i det. Yeah. Der mangler jeg bare lidt en AL SMG eller et eller andet til at gøre noget som helst. En shotgun og heavy sniper, det er måske ikke lige the way. Ja. Yeah. Nej. Dårlig dag, simpelthen. Det er det altså. Folk de skulle få snedige. Altså, jeg vil gerne... Altså, man skal være meget heldig, hvis folk ikke tjekker sådan, i de sidste zoner efter en helikopter, fordi... Det er ret åbenlyst. Jeg håbede lidt, at hvis man kørte den blå, at folk ikke ville tænke sådan over det. Men der var sådan 7 spillere tilbage rigtig, rigtig længe. Og de, jeg tror bare, de har siddet og kigget rundt. Og så har de så fundet ud af, at jeg sad deroppe ved at kigge så meget. Ja, det er lidt uheldigt. Men ja, den bedste dag. Nej, det var det ikke overhovedet. Men jeg havde sgu sjov nok alligevel, så det er simpelthen meget. Hvis du kunne lide den her video, og meget gerne smide den en like og abonner på kanalen. Og så kan du så pris på. Ja, det er helt rigtig godt. Hej.